Alle sammen, velkommen tilbage til spiller Resident Evil 2 Remake. Vi er inde hos Umbrella Corporation, og I må meget gerne abonnere for at blive en del af bjørnebanden. Jeg tror, vi skal herned. Det er køkkenet. Er det shotgun eller pistol? Eller flamethrower? Vi tager lige en shotgun til at starte med, fordi det kan være, vi bliver nødt til at skyde nogen hurtigt. Okay. Det gik. Hvad? Okay. Det virker ikke som om det er så lang tid siden, var, at det hele er gået ned. Men det er det vel heller ikke. Det er vel max sådan en dag siden. Der er en kniv igen. What? Hvorfor får vi alt det her? Okay, kom her ind til mig. Det er ikke sådan noget, man normalt skal gøre, men skal lige have ham til ikke at være der i hvert fald. Hvor er han henne? Manglede han et ben? Jeg tror, han døde der. Ja, okay. Manglede han et ben, som jeg skød? Okay, han manglede ikke ben. Det var weird, det der. Følte som om, han manglede ben. Var der flere herinde? Og hvor er vi henne? Okay, kitchen er... Okay, der er stadig access denied. Vi er bare kommet forbi her nu. Okay. Jeg føler, at vi kommer til at møde et eller andet nyt monster. Som gør nas. Hvad sker der der? Hvorfor får vi så meget ammo? Jeg bliver altid nøjere, når vi får meget ammo. Nu trykkede jeg på en knap. Det plejer at betyde, at der sker noget. Nej, scheisse. Lottehejse. Hvad kan vi smide ud her? Det var selvfølgelig en i kniven, vi blev nødt til at smide, ikke? Ja, vi blev nødt til at smide kniven. Eller hvad? Gunpowder large, den vil vi gerne beholde. Så meget skud har vi ikke. Eller er det de... Sorry. Jeg har det dårligt ved at smide en kniv væk. Nej, hvor irriterende. Det er en opgradering til flamethroweren. Ved du hvad? Vi bruger noget af det her liv, fordi vi alligevel mistet noget. Okay, en opgradering. Hvad gør den? Restricts fuel liquids. Fire much longer. Okay, skal vi skyde meget længere. Like. Ikke noget her. Hvad er det her? Jeg tror, vi mangler en ting til den her. Eller hvad? Vi stikker den her, vel? Nej. Vi mangler noget til den her. Hvor er det nøjeren der sted. Okay. Access denied stadigvæk. Men hvordan kom vi ind her? Okay. Nu har jeg fattet, hvad det er, jeg har gjort forkert. Okay. Simpelthen, den her, den opgraderer ens wristwatch. Men man skal trykke combine. Så det er simpelthen derfor, jeg ikke har fattet det. Så er den level 2. Okay, så er vi tilbage igen. Det var lige en fail fra min side. Jeg tænkte bare, what is going on? Så nu kan vi gå tilbage her til, er der flere zombier, der er vågnet? Det er der 100%. Men vi skulle have fat i en circuit breaker. Vi skal derned, selvfølgelig. Og så skal vi nok tilbage her til senere. Jeg tror, vi skal proppe nogle ting i... Hvad kan vi overhovedet proppe i? Vi prøver tre af de der skud i vores kiste. Jeg troede lige, spillet havde bugget på mig før. Simpelthen. Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the east area. Store. Okay. Skulle jeg have mere liv med? Jeg har 2 liv. Okay. Vi gemmer igen. Level 2 keycard. Nu må vi se, hvad der sker herinde. Vi lader som om, vi dokter lige nu. Security room kan vi... Okay, der har vi egentlig været. Ja.
Alt er reloadet, alt er klart. Okay. Nu håber jeg ikke, vi er på vej op mod en eller anden boss. Got eyes, Dr. Brewer can do it. Okay. Jeg håber ikke, det er sådan noget point of no return, og jeg skulle have taget alt mit ammo med eller sådan noget. Okay. Hvad er det her for et sted? Er det her, de har lavet det hele? East Lab, West Lab. Okay. Og der skal være level 4. Okay, vi har stadig en del at lave, tror jeg. Vi skal finde 2 keycards opgraderinger i hvert fald. Okay, vi kan i hvert fald komme derover. Der skal være level 3, tror jeg. Og her skal være level 2. Så her kan vi godt åbne. Okay. Så tror jeg bare desværre, det bare bliver mere freaky herover. Men afsted med os. Jeg føler lidt, at det her, det er det sidste område. Det virker i hvert fald som om, at det her godt kunne være det. Og level 2. Hvad har vi herinde? Og jeg troede lige, det var en herb. Var det ikke? Jeg løb bare ind. Jeg tænker, er der overhovedet nogen zombier, eller hvad? Hvad er det for noget? Det er ikke noget, vi skal bruge. Ej, grafikken i det her spil er... der er et safe spot her, alt muligt. Hvad? Nå, men så kan vi godt lige tage det lidt mere roligt. Ja, der er gear og alt muligt. What? Hvad er det her for noget? Fik jeg... Okay, jeg troede lige, jeg havde fået noget mere ammo. Hvad er det her? Nå, gunpowder. Nå, jeg troede, jeg havde taget den. Det kan jeg ikke, at jeg fik taget den. Det er mig, der koger, tror jeg. Okay, vi har også nok til at crafte en masse ammo, i tilfælde af, at vi er på øfferen. Men indtil videre, så er det okay, det her. Vi er okay. Okay, kørende. Det ser ud som om, vi har fået det hele. Hvad er det her? Wow! Jeg skal opgradere mit wristband. Det her, er det en... Okay, de der planter er selvfølgelig levende. Lækkert. Og han har den. Ha. Stille og roligt. Jesus. What happened here? Jeg tror, det her, det er den plante, som... Jeg tror, man får den i femte spil. Der finder de den plante, som ligesom laver virusen. Og jeg tror, det er den plante, de har ligesom vokset herinde. Jeg tror, det bliver sådan noget semi-miniboss noget. Og så skal vi have opgraderet det. Level 3. Ja, vi skal ind og have fat i den der. Ja, der er levende planter. Fis. Vi har ild i den her. Ja. Okay. Ja. Du bliver bare hængende der, fyr, ikke? Hader jeg set ham. Okay. Jeg havde ikke lige regnet med, at han ville være i live, ham der. Er han død? Tror han er død. Det er lidt svært at sige, når de der planter bliver ved med at gøre det der. Okay. Der er en til dernede. Nej, fyr. Jeg er ikke vegetar eller noget. Du behøver ikke at slå mig ihjel. Jeg er en helt okay, stille og rolig. Gud. Så slap af. Er der flere? Vi er ikke engang kommet ind til der, hvor jeg tror bossen er. Eller hvad det er, vi skal slå ihjel. Ej, og de skriger. Der er nogen, der hænger her, er der ikke det? Okay, hvad står der her? Testing lab, og der er 2 låste ting. Det var sygt, hvis det var sådan, man kunne se os på kortet. Åh.
Lad os lige være klar med en stun grenade her. Hvad kan vi her? Input kode. Okay. Ja. Dispensing solution now. Nå, dør de alle sammen så? Hvad var det? Dispensed cartridge. Ah, måske kan vi dræbe den ved at gøre et eller andet. Various solutions into... Ja, yeah, okay. What? Kan vi kombinere den med blomster, eller hvad? What, hvor er det mærkeligt. Okay, jeg aner ikke lige, hvad det er. Jeg tror måske bare, vi skal have det med. Greenhouse. Nå, hvor skal vi så hen i det her greenhouse? Der er en dør hernede, og ellers så er der greenhouse i midten. Det er freaky, det her sted. Okay. Ej, jeg er ved at løbe tør for plads igen. Der er en gut dernede. Åh, jeg synes, han bevæger sig lidt hurtigt, ham der. Gør han ikke det? Ja, vi prøver at sætte ild til ham der. Okay, jeg tror, han døde af det der. Okay. Er han død? Han er død, han er død. De burde virkelig være svage over for det her. Jeg synes bare ikke, de dør så, så hurtigt, som jeg gerne vil have, de skulle. Okay. Ej, okay. Så er det vist også godt. Nu har jeg skudt dig. Hvad er det? Der står bare... vent lige lidt. Skal jeg seriøst huske det der? Det er koden jo. Det der, det er koden. Det blev en mobiltelefon og lige taget et billede. Ja, det bliver jeg lige nødt til. Ej, hvor stenet. Det tror jeg er koden ind til det der... Det der skab før. Og jeg er lidt bange for, at de her bare bliver ved med at spawne måske, eller sådan noget. Ej, der er mange af dem. Okay, så prøver vi lige at se, om det er tilfældet. En mærkelig ting. To stops. Det her fis. Og et underligt E omvendt. Confirm. Aha. Okay. Det kan være, jeg skal gå ned og trykke enter. Ah, okay. Så er der en, der er åbnet. Men der er stadig en, der er lukket op i drug testing labet. Men vi kan komme ovenpå hernede fra nu. Så vi kan komme derned. Okay. Så langt, så godt. Jeg tror, det er rigtigt nok. Hvor er det irriterende, at jeg ikke har særlig mange skud nu. Det var den der dumme boss, hvor man ikke rigtig skulle skyde ham. Hvor jeg mistede en masse skud. Han går derinde i siden der. Ham kan vi ikke lide. Det er altså slet ikke rigtigt her, vi skal hen, men vi prøver lige at gå herind. Det kan være, der er armor og sådan noget. Der er faktisk et eller andet herinde. What? Han har en granat. Tør vi gå hen til ham? Jeg synes, det er freaky. Okay, det er freaky det her. Føler ham, der er i live. Drug testing der. Hvad er der mere herinde? Er der bare information om alt muligt? Herbicide, place empty cartridge at required amount of... cool immediately. Nej.
Ah, det er der, hvor vi skal bruge den der. Men jeg tror ikke, vi kan endnu. Nej, det kan vi ikke endnu, fordi vi skal ovenpå først. Vi skal lige fikse noget. Åh, det er stadig nøjeren. Rundt, op, rundt. Okay, der er to der. Vi skal derned. Så, kom så. Lad være med at være så freaky musik. Stop det. Jeg gad godt at vide, I må gerne skrive derude, om I synes, det er skræmmende bare at se på. Det må I meget gerne. Fordi jeg synes, det er skræmmende at spille. Hvad er det endnu? Det er også skræmmende at se på. Okay, hvad har vi her? Ej, fedt med kort. What? Der er endnu mere gøjl hernede. Sindssygt. Inventory is full. Okay. Vi bliver nødt til at prøve at combine et eller andet. Vi har altså også meget gøjl nu. Det var slet ikke det, jeg ville. Jeg ville bare trykke discard. Så vil jeg trykke haps, og så vil jeg lige se, hvad der skete, hvis vi... Hvad sker der, hvis man combiner to af dem? Okay, nu prøver vi. 60 pistolskud. Okay. Ej, måske ikke helt dumt alligevel at få 60 pistolskud. Men det var fæsent. Det var ikke det, jeg ville. Nå, så har jeg lært det. Jeg tror, jeg skal have sådan en guide på nettet om, hvordan man combiner ting. Please, det betyder også, at jeg bliver nødt til at bruge den pistol der. Skal vi lige tjekke det her område? Der er monster hernede, tror jeg. Der er zombier i hvert fald. Der er 3 i 1. Tror jeg, det ville være en god idé at kaste en granat i hovedet på dem. Der har vi ikke plads til noget. Det er lidt kritisk det hele, synes jeg. Med vores pladsmangel her. Hvad gør vi her? Skal vi kaste en granat? Ej, vi kunne virkelig godt bruge de shotgun shells. Kæmpe hårder. Hvis vi kaster en... Hvad sker der så? Okay. Er du død? Holy smokes, de var selvfølgelig i live alle sammen. Okay, ham der, han vågnede ikke. Et trophy. Okay, freaky. Nå, vi bliver nødt til at gøre det der lige meget værd. Okay, jeg føler ikke så dårligt ved, at vi lige smed to af dem der væk. Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at virkelig gemme den sidste granat. Server room. Der er ikke strøm. Ah, okay. Kan vi vide, at vi skal bruge den der helix? Det kan være, at jeg lige skulle examine den faktisk, og se, om der er et eller andet. Ah, der er faktisk, og der er en kode. Yes. Den tror jeg lige at tage et billede af med min mobil igen. Så er det bare lige, om jeg vender den rigtigt. Det er sjovt det her med, at man lige skal gøre sådan her. Okay, vi tager den med tilbage. Så bare, vi allerede nu skal gå tilbage. Det skal vi ikke, fordi vi skal... Ej, vi bliver nødt til at tjekke, hvad der er herinde. Vi lige så tjekke rummet færdigt. Det var også 3 zombier rundt om. Super freaky. Det har vi stadig ikke den ting, der fikser det. Det tror jeg, vi finder hernede. Hov. En øb. Den tager vi. Wow, musikken er freaky hernede. Også. Jeg tror, han dør af den granat, måske. En til! Hvor mange er der? Jeg har ikke fuld liv med den. Okay. Dø. Okay, jeg tror, han er færdig. Wow.
Okay. Okay, vi havde meget mindre liv, men jeg lige havde... lige havde set taget højde for. Hvad er det her for en vej? Er det en vej tilbage til locked door, locked door? Circuit breaker. Server room. Vi har ikke strøm på noget af det her. Nu skal der helst ikke komme for mange vilde monstre nu. Okay, det er en zombie, tror jeg. Er han lige til venstre for døren, eller højre for døren? Det lød som om, han var lige til højre. Ja, han er. Han er der lige til at spise mig. Please. Ej, hvor jeg... han er derovre. Please! Den her dør. Stå nu bare åben for delen da. Er der nogen herinde? Nej, okay. Han var der ikke. Han var ikke der. Okay. Men det kunne have været freaky. Det var bare min egen skygge. Så, dude. Kom nu herned. Vi har ikke noget her. Vi har ikke noget her. Okay. Okay, der var det ret effektivt, jeg kom til at skyde to gange. Det virkede. Ej, nej. Er han i live? Shit! Han var så overhovedet ikke død alligevel. Nej, hvor ærgerligt. Ej, hvor er det fesen, mand. Jeg var helt sikker på, at han var død. Jeg skulle lige til at slice ham. Okay. Ej, hvor er det nøjeren, det her sted. Okay, hvor kommer vi hen her? Der er flere zombier. Hvor er vi henne? Det er en bagindgang. Okay, vi kan gemme. Hvis vi klarer os igennem det her sted, så kan vi gemme. Hun minder sygt meget om hende der fra Resident Evil 7. Hende der. Hende moren. Okay, læg dig ned. Hun er stadig i live. Sådan, jeg tror hun er død nu. Vi har flere af dem der. What? Hvad har vi her? Somebody's note. Okay, de kommer tilbage. Brænd dem alle sammen. Der er ikke nogen andre måde end at brænde dem alle sammen. Okay. Hvad er det herinde, vi skal få et eller andet, så vi kan fikse de der circuit panels? Føler lidt, det burde være her. Ah, det er det nok egentlig ikke. Vi skal nok bare... det er rart egentlig at være tilbage til et sted, hvor vi lige kan gemme. Der er også en signal modulator her. Det er ikke Ada, vi skal spille som for at fikse dem måske? Vi skal i hvert fald tilbage til det der rum, og så skal vi fikse... Okay, skal vi overhovedet bruge den her? Jeg ved ikke engang, om vi skal bruge den. Vi skal vel bare proppe den i storage. Tror jeg. Fordi vi kan jo egentlig den, det, vi skal bruge. Okay, hvis vi skal have shotgun shells, så skal vi gøre sådan her. Combine. Yes. Det tror jeg lige, vi gør med en til. Jeg tror bare, vi skal have nogle shotgun shells her. Og så skal vi lade være med at bruge flere af de her skud. Skulle jeg tage den helt ud, for ikke at komme til at bruge den? Nej, lige pludselig så har jeg brug for dem. Omvendt, Jørgen. Sådan. Combine. Yes. Sådan, reloadet. Alt er kørende. Så er vi klar til endnu en runde af det her uhyggelige gøjlerspil. Okay, vi har koden. Hvor var det nu, det rum? Det er heroppe, green. Det er lige før rummet. Det er lige før det store rum. Så vi smutter tilbage, og så har vi koden. Den er ikke herovre. Skal jeg lige passe på med at løbe? Måske var det en god idé at tage noget ekstra liv med. Jeg har ligesom brugt en del. Whoops. Det minder mig, at der var en herb til, som vi glemte at tage med. Ikke super smart.
combiner de der to. Nej, jeg vil ikke discarde noget som helst. Okay, jeg tror også lige, vi sætter dem her i banken. Woo! Sådan. Nu har vi lige lidt ekstra liv. Jeg kan virkelig godt lide det her spil, by the way. Det er nøjeren, men jeg synes... Er de stadig i live? Det kan godt være, at vi bare skal løbe forbi dem her. Og de regenererer simpelthen. Okay. Nå, så er der jo ikke nogen grund til at skyde på dem hele tiden. Okay. Skal vi få den kode der? Jeg håber ikke, de kan følge efter mig. Nu, hvor at... at de er live. Okay. Var det den nye kode? Det er den nye kode. Mærkelig firkant. Nu håber jeg ikke, det var på hovedet, det her. Mærkelig firkant. Det tror jeg, det var på hovedet. For den firkant findes ikke. Lad os lige vende den om. Nej, okay, det står... det står med de der streger nedenunder. Der er en mærkelig firkant. Det er den her. Det er overhovedet ikke en mærkelig firkant. Det er to trekanter. Så er den aflangsnæsket ting. Og en firkant med en lille firkant. Og en stor blok. Okay. Nej, hvad? Hvorfor sagde den error? Det prøver vi lige igen. To mærkelige trekanter. Det der er den her, ja. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Jeg tror, jeg kommer til at trykke på den her to gange. Det skal jeg ikke. Det er den her. What? Ninja, de har lavet sådan en. What? Ja, og den store fede. Så skulle den være der. Sådan. Drug testing lab er åbent. Det er egentlig sjovt, det her. Jeg tror måske, jeg ved, hvad vi gør her. Jeg tror måske, vi slår dem ihjel. Ved, at vi blander det her snask, og så går tilbage. Okay, jeg håber ikke, de er efter mig nu. Jeg håber, jeg kan gå ind og så lukke døren. Og fikse det her alene. Okay. Så er der et eller andet puzzle her. Adjust amount of solution to match cartridge capacity. Mhm. Det prøver jeg lige at finde ud af, hvor man fikser. Oh my god, jeg tror, jeg gjorde det. Der skulle åbenbart bare være så meget i. Det var sværere, end jeg lige regnede med. Det er åbenbart anderledes på andre sværdesgrader. Jeg tror, det her, det nakker alle de der monstre. Så hvis vi nu løber op her ud, og så op, så tror jeg, vi kan dræbe dem alle sammen. Jeg tror, det er det, vi skal. Men jeg tror, der er monster her på vejen tilbage. Lad os komme væk fra dem. Det er nederen. Der røg min kniv. Okay, lad os få nakket dem der. Jeg tror, at det her, det slår dem ihjel. Gør det ikke det? Nej, hvad? Error. Solution temperature is outside acceptable range. What? Okay, så jeg har fundet ud af, at jeg skal ned til det her område. Cooling temperature, et eller andet fis. Og jeg kan ikke helt gennemskue, om det er bedst at gå tilbage og op. Det er virkelig nederen. Jeg tror faktisk, det er lige før, det er bedre at gå udenfor. Selvom jeg tror, der er tre herude. Så vi kan gå rundt, ned, rundt og til højre. Der løber de der fyre. Okay, der kommer en til venstre også. Lækkert! Ja, okay, det var bedre at gå udenfor. Fordi der, hvis vi gik tilbage, så skulle vi forbi de der to, som står, og der er bare ikke plads. Jeg tror, det var det bedste der. Okay, vi skal lige finde ud af, fordi jeg føler ikke, at jeg har... Det er det, der er problemet. Jeg føler ikke, at jeg har nøglen til at komme ind i det der frosted. Jeg har slet ikke været inde i deres server room. Det kan jeg heller ikke. Der er ikke noget strøm. Så kan jeg heller ikke komme herind. Jeg kan ikke lide det her. Jeg tog dem her. Der er også... Der er jo låst.
Hvordan får jeg strømmen tilbage? Okay, jeg skal finde ud af, hvad jeg gør, fordi det, jeg skal herind for at fikse noget. Okay, jeg har fundet ud af, hvad jeg skal. Jeg har simpelthen glippet en item, så vidt jeg kan se. Så vi smutter lige derop. Forhåbentlig er det der. Og jeg er så på vej den forkerte vej. Jeg er glad for, at jeg dræbte de her to. Fordi man kan åbenbart, de fleste anbefaler, at man bare skipper dem. Men sådan som jeg ikke kan finde vej, så er det vist godt, at jeg dræbte dem. Der er ikke folk, vi har glemt at dræbe her, vel? Okay, vi smutter herop. Jeg tror simpelthen, der er et skab heroppe, jeg har glemt at åbne. Fordi jeg panikkede så meget og bare løb ned for at få gemt, i stedet for lige at fikse nogle ting. Så vi smutter lige herop igen. Der skulle være et skab herinde. Ja. Det er okay. Flot, Jørn. Aha. Ja, okay. Man skulle så åbenbart trykke på den væg. Aha! Det var lidt fæsent. Okay, vi går lige over og saver og får styr på os selv. Fordi det der, det var virkelig fæsent, at det var sådan, vi gjorde det. Okay. Hvor meget skade har vi taget? Det går nok. Blue herb, tools, dobbelt, alt muligt. Gun powder large. Ej, vi har faktisk flere shotgun skud. Den her, det tror jeg, vi tager med. Og en ekstra combat knife. Den tager vi lige. Nu hvor vi har mistet en. Okay. Det blev lige en gemmer her, fordi nu har jeg fattet, hvad jeg skal. Hvor er det fæsent. Super fæsent, jeg har ikke fattet det her. Første gang, jeg var hernede. Vi smutter hernede igen. Yes. Okay. Så kan vi forhåbentlig få dræbt de der SOBs. Vi smutter hernede. Okay, Leon. Jeg håber snart, vi er færdige med det her spil, fordi jeg har... De er hårde at gennemføre de her spil. Det lyder måske mærkeligt, men sådan Pokémon og sådan noget, det er sådan chill, og man sidder og hygger sig, og det er ikke sådan super frygteligt. Men det her spil, det er nøjeren. Det er sådan noget, at man skal sådan tage sig sammen til at spille det, og man går sådan lidt i panik, og alt det der. Okay, så vi skal bruge den her. Arrow. Det er løgn. Nå, måske skal jeg gøre den. Jeg skal have sat den over på move. Så det er et minispil. Okay. Okay, hvad? Nu står den på move. Nå, og det er... Hvad? Okay. Okay, så skal jeg kigge på den der, for at få det til at virke. Okay. Ja, okay. Ja. Kan jeg sådan se, sammenligne det? Eller skal jeg tage et billede af det med mobilen igen? Det kan godt være, jeg er blevet til at tage et billede af mobilen. Wow, okay. Man skal gøre meget sådan med mobilen her. Hyp. Jeg har den fremme. Jeg skal virkelig have sat det fra på min mobil, at den sådan slår fra hinanden. Slår fra. Det ligner ellers næsten den samme. Eller hvad? What? Okay. Jeg tror ikke engang, man hører. Ja, så er den vel klar. Okay, så tror jeg, jeg kan bruge den. Nej, hvad? Murph? Ej, det er fordi, jeg er en idiot. Det er slet ikke det her. Det er helt over på Murph. Sådan. Nu giver det mening. Sådan. Okay. Nu giver det mening. Så tror jeg, vi har tændt strømmen her. Vågner folk så op til live her og sådan noget. Okay, hvor meget liv har vi? Vi har ret meget liv. Okay, hvad er det bedste sted... Server room skal vi næsten gå op først, for jeg tror ikke, det er der, vi skal hen. Jeg tror bare, det er noget ekstra. Så lad os lige gå hen først. Nøjeren. Vi kan gemme herinde, tror jeg.
Der er ikke plads til dig. Vi kan bruge den her grønne herb, tror jeg. Hvad er det? Fuel for frame for. Okay. Nej, ah, okay, der er en kiste her. Ej, hvor lækkert. Åh. Når man taler om solen. Vi har også mange key items med os lige nu, synes jeg. Okay, hejsa. Hvor langt er vi med det her? Okay, vi har den der dims der. Det er fedt, at jeg bare fuldstændig ikke har set den. Okay, nice. Ved du hvad, jeg tror, jeg stopper afsnittet her, for jeg skal lige ved på toilettet. Oh, der er en combat knife. Dem har vi for mange af. Den prøver vi også lige herind. Nu har vi for mange knive. Hvad er det for noget? Hvad er chancen? Er vi færdige her? Ja, okay. Jeg tror lige, jeg skal tease og sådan noget. Så tusind tak, fordi I har set med. Tryk på like-knappen og abonner på, tryk på ansigtet for at blive en del af Bjørnebanden. Og så ses vi i næste afsnit. Tusind tak, fordi I ser med. Hej.